Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag der vil jeg læse Silje og Sigurd på havets bund højt. Og samtidig med, så vil der køre det her green screen show bagved. Og så bliver det bare en mega spændende historie. Lad os komme i gang. Silje og Sigurd på havets bund. Her er Silje. Og her er Sigurd. Og her er historien om den gang, de dykkede ned til et gammelt skibsvrag. Det bliver vildt spændende, sagde Silje. Hun gik sammen med Sigurd og Victor. De slæbte deres dykkerudstyr hen over stranden. Jeg ved ikke helt, sukkede Sigurd. Min mave er fyldt med sommerfugle. Hold nu op, sagde Victor. Han puffede til Sigurd. Det er fedt at dykke på åbent vand. Kalle stod nede ved vandkanten. Han var sammen med en dykkerinstruktør. De ventede på børnene. Er I klar? Råbte Kalle til børnene. Det kan tage lang tid, det her. Det var en tid. Silje og Victor nikkede. Sigurd nøjes med at brumme til svar. Det kan man ikke sige. Det kan man nok godt. Silje og Victor nikkede. Sigurd nøjes med at brumme til svar. Så gik den lille flok i gang. De trak i våddragter. De tog også svømmefoder på. Lidt efter sad de i en rød gummibåd. De sejlede hurtigt ud over bølgerne. Efter et stykke tid standsede de. Så skulle vi være her, sagde dykkerinstruktøren. Han hed Martin. Hvis dit kort tæller sandt, er vraget under os nu. Det er altså fedt, at du har fået fat i det kort, sagde Silje. Hun kiggede beundrende på Victor. Ja, det er ret fantastisk, sagde Martin. Der er ikke mange ukendte vrag tilbage, og alligevel har du fundet et kort, der viser vej til et. Min grandfætter og mig fandt... What? Åh, oh, det var irriterende. Min grandfætter og mig. Sådan er det jo, det står der. Min grandfætter og mig fandt det hjemme hos min oldemor. Vi var hjemme hos hende, da hun blev 90, sagde Victor. Sigurd hørte ikke, hvad de andre sagde. Han sad og kiggede ned i vand. Silje satte sig hen til ham. Er du spændt? Spurgte hun. Sigurd nikkede. Jeg synes, det er lidt uhyggeligt. Det skal nok gå, sagde Silje. Så rullede hun ud over reglingen. Hun ramte vandet med et plask. Sigurd sukkede. Så fulgte han efter hende. Skovbørnene satte kurs mod bunden. Efterhånden, som de kom nedad, blev det sværere at se noget. Da de nåede bunden, kunne de kun se et par meter frem. Heldigvis havde Silje og Sigurd lygter med. Sigurd tændte sin, og pludselig var det der. Det står der ikke. Heldigvis havde Silje og Sigurd lygter med. Sigurd tændte sin, og pludselig var det der. Vraget af det gamle skib. Det første Sigurd fik øje på, var to kanoner. De pegede lige hen mod ham og Silje. Silje havde fået øje på et stort hul i skibets skrog. Hun vinkede Sigurd hen til hullet. Sigurd gav hende OK-tegnet. Så svømmede Silje og Sigurd gennem hullet. De svømmede ind i skibsvraget. Der var meget mørkt ind i skibsvraget. Silje og Sigurd svømmede tæt sammen. Efter et lille stykke tid fandt de kaptajnens kahyt. Det var et lille rum. Silje og Sigurd kiggede sig omkring i kahytten. Sigurd fandt et gammelt kompas. Han fandt også en sekstant. Hedder, er det, som man siger det? En sekstant?
Sextant? En firkant med to ekstra kanter. Det tror jeg ikke, det er. Sille kiggede ind i et gammelt skab. Hun fandt resterne af en uniform derinde. Så svømmede Sille og Sigurd videre. De kom forbi mange spændende ting. Der var flotte lysekroner, og der var fine møbler. Sigurd så også et lommeur og et par briller. Sille og Sigurd kom også forbi en reol. Foran reolen lå der en bunke tallerkener. De fleste var slået i stykker, men der var også et par hele. Sigurd samlede en tallerken op. Den var flot. Han ville vise tallerkenen til Sille, men pludselig var hun væk. Den her bog kommer til at tage 1000 år. Jeg er nået til side 11. Nej, det er jeg ikke. Jeg er nået til side 10, og der er 31 sider inde. Det bliver en lang video. Først blev Sigurd forskrækket, men så fik han øje på Sille. Hun var ude på skibets dæk. Hun sad på knæ ved en af Hun sad på knæ ved en af kanonerne. Sigurd satte af. Han begyndte at svømme hen mod Sille. Pludselig mærkede han noget gribe fat om sit ben. Hvad pokker, tænkte Sigurd. Han lyste på benet. Der var ikke noget. Så satte Sigurd af igen. Men han kom ingen vejen. Der var noget, der greb fat om hans ben. Denne gang snurrede Sigurd hurtigt rundt. Samtidig lyste han ned på benet. Så stivnede han. Sigurd var helt sikker på, at det var en hånd, der havde taget fat. Okay. Sigurd var helt sikker på, at det var en hånd, der havde taget fat i hans ben. En ulækker, slimet hånd. En spøgelseshånd. Sigurd blev meget bange. Han sparkede og vred sig. Han kæmpede for at komme fri. Først hjalp det ikke noget, men pludselig lykkedes det. Op! Jeg skal bare op, tænkte Sigurd. Han svømmede så hurtigt han kunne op mod overfladen. Lidt derfra så Sille måbne til. Hun så Sigurd sparke og vride sig. Sille ville svømme hen til Sigurd, men pludselig begyndte Sigurd at svømme op mod overfladen. Hvad sker der? Tænkte Sille. Hun sparkede fra og fulgte efter Sigurd. Sille tog et par seje tag for at indhente Sigurd. Det var ikke let. Sigurd svømmede hurtigt. Hvad var det lige, der var sket? Det var ikke det, der skete. Hvad var det lige, der skete? Hvad sker der? Hvad var det lige, der skete? Spurgte Sille forpustet, da hun og Sigurd lidt efter sad i gummibåden. Der var en hånd, sagde Sigurd. Den greb fat i mig. En hånd, der greb fat i dig, sagde Sille med et suk. Er du sikker på, at du ikke også så en søslange? Victor kiggede på Sille. Han kunne ikke lade være med at grine. Jeg er helt sikker, sagde Sigurd. Der var en hånd. Den holdt fast i mit ben, så jeg ikke kunne komme hen til dig. Tror du ikke bare, det var noget tang, der havde viklet sig om dit ben? Spurgte Kalle forsigtigt. Eller et gammelt reb, foreslog Martin. Sigurd rystede på hovedet. Det var en hånd, sagde han. En rigtig ulækker hånd. Den var nærmest råden. En spøgelseshånd. Helt ærligt, Sigurd. Du larmer. Så tag hørebøffer på. Dygtig. Helt ærligt, Sigurd, udbrød Sille. En spøgelseshånd. Hvorfor er det så mærkeligt, spurgte Sigurd.
Det kan da godt være, at der er et spøgelse, der holder vagt over vraget. Hvorfor skulle der dog være det, ville Sille vide. Måske fordi gravfreden ikke skal forstyrres, svarede Sigurd. Det giver ikke mening, blandede Victor sig. Der var jo ikke nogen på skibet, da det sank. Er du sikker? Spurgte Kalle. Han kiggede på Victor. Hvor meget ved du egentlig om det skib? Jeg har læst lidt om det. Det hedder Den Hvide Perle, og det er et gammelt handelsskib, begyndte Victor. Det gik ned i en voldsom storm. Det var på vej hjem fra Dansk Vestindien. Hold da op, afbrød Sigurd. Det lyder som noget, man læser i bøgerne. Ja, men det skulle altså være sandt. Hele besætningen nåede i bådene, inden skibet sank. De havde faktisk god tid, sagde Victor. De nåede at få hele lasten med sig. Det var heldigt, for købmanden, der ejede skibet. Det skulle ikke læse sådan op. Det var heldigt for købmanden, der ejede skibet, sagde Kalle. Den last var sikkert fuld af rigdom. Det kan ikke passe, sagde Sille pludselig. Det kan simpelthen ikke passe, at de har fået det hele med, da de gik i bådene. Hvorfor ikke? Spurgte Sigurd. Der må have været rigtig meget, og det må have været tungt. Dengang betalte man med sølv og guld, sagde Sille. Og tænk lige på, hvor stort hullet i skroget var. Du har ret, sagde Sigurd. Han nikkede tænksomt. Jeg tror, der er en skat på Den Hvide Perle endnu, fortsatte Sille. Jeg tror, købmanden havde tænkt sig at hente den senere. Men det har han ikke gjort, sagde Victor. Han kiggede spørgende på Sille. Sille rystede på hovedet. Nej, for vraget ligger for dybt, sagde hun. Dengang købmanden levede, kunne man ikke dykke så langt ned. Så tegnede han altså kortet for at huske, hvor skatten lå, sagde Sigurd tænksomt. Ja, og kortet er gået i arv i familien lige siden. Det har min oldemor fortalt, sagde Victor. Hun sagde, at købmanden var vores tip-tip-tip-oldefar, eller sådan noget. Mon det så var købmanden, jeg mødte dernede? Mon det var ham, der greb fat i mit ben, udbrød Sigurd. Mon han stadig passer på sin skat? Vi skal derned igen, sagde Sille. Hun rejste sig. Jeg er med, sagde Victor. Er I sikre? Sagde Sigurd. Han så bekymret ud. Lad nu være med at være sådan en tøsedreng, sagde Sille. Hun puffede til Sigurd. Der findes jo ikke spøgelser i virkeligheden. Det gør der vel ikke, sagde Sigurd. Jeg skal nok dykke derned sammen med jer, sagde Kalle. Sigurd smilede taknemmeligt til ham. Lidt efter lå de alle fire i vandet. De gav hinanden OK-tegnet. Så begyndte de at svømme ned mod vraget. Nede ved bunden tændte de deres lygter, og pludselig var vraget foran dem. Sille, Sigurd, Victor og Kalle svømmede langsomt nærmere. De svømmede forbi hullet i skibets skrog. De fortsatte hen mod dækket. Sigurd standsede ved det sted, hvor hånden havde været. Men Sigurd svømmede videre. Det forstår jeg ikke. Men Victor svømmede videre. Han ville ind i skibsvraget. Sille fulgte efter Victor. Kalle og Sigurd blev på skibets dæk. Pludselig fik Sigurd øje på en af kanonerne. Den vendte forkert. Den pegede ikke væk fra skibet. Den pegede ind mod skibet. Den pegede hen mod Sigurd og Kalle.
Det var mystisk, tænkte Sigurd. I det samme gav det et sæt i ham. Der var noget, der bevægede sig ved kanonen. Det er spøgelset, tænkte Sigurd. Men det vil skyde kanonen af for at skræmme os. Sigurd kiggede på Kalle, men Kalle havde ikke opdaget noget. Han smilede bare til Sigurd. Jeg må gøre noget, tænkte Sigurd. Så svømmede han ind i skibsvraget. Jeg må finde Sille og Victor. Det er på tide at komme op til overfladen. Nej, hvor er jeg træt. Du skal spille figur lige om lidt. Jo. Det er du nødt til. Du skal give historien liv. Jeg må gøre noget, tænkte Sigurd. Så svømmede han ind i skibsvraget. Jeg må finde Sille og Victor. Det er på tide, at vi kommer op til overfladen. Kalle fulgte efter Sigurd. De fandt Sille og Victor i kaptajnens kahyt. Sigurd svømmede hen til Victor. Han signalerede, at han gerne ville op. Men Victor ville ikke op. Han rystede på hovedet. Så fik Sigurd en idé. Han signalerede, at han ikke havde mere luft. Det virkede. Victor gav Sigurd OK-tegnet. Så svømmede de alle sammen op mod overfladen. Pludselig standsede flokken. De var omgivet af luftbobler. Sigurd kiggede ned. Boblerne kom fra vraget. Det var ved at falde sammen. Hvor er jeg glad for at se jer, sagde Martin lidt efter, da flokken væltede op i gummibåden. Jeg så boblerne. Det faldt sammen, gjorde det ikke? Kalle nikkede. Jeg blev bekymret. Jeg troede, at I måske var blevet fanget dernede, fortsatte Martin. Han kiggede rundt på dem alle sammen. Det var spøgelset, sagde Sigurd. Han skulle lige til at fortælle om kanonen. Men han blev standset af Sille. Hun trak ham i armen. Se der, sagde Sille. Hun pegede hen over vandet på en speedbåd. Der var også en politibåd. Der sker et eller andet derovre. Det ser spændende ud, sagde Victor. Han fiskede en kikkert frem. Det ser ud, som om politibetjentene hiver fat. Det står der ikke. Det ser ud, som om politibetjentene hiver noget op af vandet, sagde Sigurd. Det gør de også, sagde Victor. Men hov, jeg kender da ham den ene. Det er min grandfætter. Din grandfætter? Er du sikker? Spurgte Sille. Ja, jeg er helt sikker. Jeg har jo lige været sammen med ham til min oldemors fødselsdag, sagde Victor. Det var der, vi fandt kortet med den hvide perle. Det lyder lidt mystisk, sagde Sigurd. Jeg synes nærmere, at det lyder skummelt, sagde Sille. Hvor godt kender du egentlig din grandfætter? Ikke så godt. Han er noget ældre end mig, sagde Victor. Hvorfor spørger du? Jeg tror, han er snørter, sagde Sille. Jeg tror, han er gravrøver. Jeg tror, han er kendt til købmandens skat hele tiden. Det giver jo ikke mening, sagde Sigurd. Hvorfor skulle han så gå med til, at Victor fik kortet? Fordi han ikke selv kunne læse det, sagde Sille. Det er et gammelt kort. Det er svært at tyde. Han havde sikkert brug for nogen, der kunne vise vej til vraget. Hvad så med spøgelset, sagde Sigurd. Altså Sigurd, sukkede Sille. Der findes jo ikke spøgelser. Måske var det dem, sagde Victor. Måske var det dem, sagde Victor. Han nikkede over mod den anden båd. Måske ville de skræmme os. Det fik de sandelig også gjort, sagde Kalle. De kunne have slået os ihjel, da de fik vraget til at falde sammen. Jeg tror, det var meningen, at vraget skulle falde sammen, sagde Martin. Gamle vrag er skrøbelige. Hvis man ikke passer på, falder de sammen.
Åh, jeg tror ikke, det var meningen. Det er en lidt vigtig detalje. Jeg tror ikke, det var meningen, at vraget skulle falde sammen, sagde Martin. Gamle vrag er skrøbelige. Hvis man ikke passer på, falder de sammen. Det er ærgerligt, at den hvide perle faldt sammen, sagde Victor. Nu finder vi aldrig ud af, om der virkelig var en skat. Lidt senere sejlede gummibåden ind mod kysten. Sigurd sad i stævnen. Han kiggede tænksomt ud over vandet. Sigurd spekulerede på spøgelset. Han syntes stadig, det var meget virkeligt. Han var ikke sikker på, at det bare var vragrøverne, der ville skræmme dem. Det kunne jo også være, at spøgelset ikke ville skræmme dem. Det kunne jo være, at det ville advare børnene mod gravrøverne. Hvis det var sådan, det hang sammen, havde spøgelset jo faktisk reddet deres liv. Det var den historie. Tak fordi I så med i den her video. I må bare have det mega meget godt, indtil vi ses igen. Hej!